Noget af det, jeg er allermest lettet over, det er at gå i byen og så finde ud af, at jeg ikke længere tænder på unge kvinder. Det er rigtigt. Det er fandme rigtigt, og det er fantastisk. Det er fantastisk, ikke? Det er ligesom at blive frikendt for klamydia. Det er ligesom, hold kæft, jeg har bestået Aschenfeldt-testen. Nej, hvor er det dejligt, ikke? Og jeg kan godt synes, de er flotte, og kæft, man, hun har en røv, som man kan stille en potteplante på, uden at den vælter jo. Men det er ikke sådan, at der er, jeg er ikke sådan tiltrukket ved det, fordi de står sådan, ude på en café, nej, og det er bare totalt nederen, og så sagde han også, at det var totalt endnu mere nederen, og nu prøver jeg ligesom at holde varmen ved at trække mit ærme ud over mit håndled, totalt nederen, og min iPod lugter af tofu, og det er bare totalt nederen, ikke? Det siger mig ikke skid. Jeg kan godt synes, det visuelle er super flotte piger, ikke? Men det er imod modne kvinder. Modne kvinder. Satanet med flammer i øjnene. Som er træt af at høre mere pis fra mænd, ikke? Haftedme, som har en tatovering af en brændende kat, der holder på en hjemmeisbil. Som de overhovedet ikke kan huske, hvorfor de har fået, og hvor henne.